Nu skal jeg bede dig at kigge på toppen af denne her lygte. Der er nogle små bogstaver. Kig lige på dem. Og følg dem efterhånden, som de kommer tættere og tættere på. Ja, ja. Og vi kører hurtigt frem og tilbage et par gange for at studere konvergensen, som er udmærket og helt normalt. Tak. Okay.